Bro, Kaizen og Speed, de vandt det game, men så valgte de sådan... Jeg tror, det var ikke stemme. Alright. Damn, hvor mange er der? 1, 2. Der er der squad, der er... Nå, der er kun et squad. Shouty your little baddie. Shouty my little boo, dang. Alright, William, altså hvad? Bro, altså... Det er sjovt, hvis du bliver knocket, så river dig ikke. Oh, scary! Oh, shiver my timbers! Shut up, man! I got one. Er det en bot, bro? Yeah. I got 2. Pugio, hvad? Nå, jeg tror, der kommer launchpads. Wow. Game breaking mechanic. Hell? Hvor er det lækker. What the hell is going on here? Hello? Oh shit! Hey! Var det ikke der, der stjal min shotgun, din fucking taber? Jo, men så det hygge mig. Who said that? Oh yeah, ups. Folk. Bro, er skito? Nej, okay. Oj. God damn, boy! Okay, one. Gutter, hvad sker der, gutter? Hvad sker der? Ja, derovre, bro. Han er på taget. Ja, whatever. I'm shooting him. En død. Ja. Lad lige kronen komme til, ikke? Buddy! Alright, bro. Kan du gemme noget, mand? Okay. Må jeg godt få sniperskud? I ain't got no. Bro, du har lige sikret alt luttet på en kill. Giv mig lige sniperskud. Du har lige sikret alt luttet på en kill. Giv mig. Are you serious right now, bro? Fra dit kill? Ja. Du kan se killfeed, dem har fået det, de må lort. We kill them. Grandpa Push, deals on the food, love. Kind of deals on the Nok om. Så jeg sidder lige og redigerer her, ikke? Et quickscore for 183 meter. Det er fandme i orden, mand. Skal vi ikke lige fyre et replay på? Det bliver vi næsten nødt til. Deals on the food, love. Kind of deals on the Nok om. Nice. Fuck, snipe. Klip det der, mand. Snipe ham igen. Klip det om det. Jeg ved ikke, hvor han er. Han rammer 33. Fuck dem, mand. Jeg rammer for 36. En nok. Han laver den der George Washington på. Hvor fuck er det, jeg blev skudt fra? I don't know, men en nok. Han laver den der George Washington. You know what I'm talking about? Yeah, I know what you're talking about. Okay, nå, de Der er hele team, der er hele team, gutter. Wow. Oh, I see you. Bro, de var så til på at snipe mig. 33. Tak for lov, bro. Altså. 66! Jeg fik også et haircut. Ja, der er en push mig nu. Der er en, der er træet langt væk. 61, han er hvid. Han er hvid. En på mig, han er 1 OP. Har du ham? Nej, det er hans team. En død. En på mig. Kom. Død. Nice. En der. Ja, han er her. Han er faktisk. Nice, sgu da nice. Jeg har ikke nogen match, bro. Og vores teammate. Var der nogle sniperskud? Dobbeltpump, hvis vi skal go to. Dobbeltpump er too good. Så tager jeg ham der slut, der ligger derhen. Det var ham der dræbte. Bro, jeg har synes ingen fucking
Mats, bro. Du må godt få Mats, du må godt få Mats. Nej, det var mig. Han slog mig i mur. I killed him. Oh. Yeah, I need those mats. Der er også en her. Det der var de kill, Trille. Det der var ikke de kill. Fuck, der er nogle shotgun-skud. Du tager bare lootet. Jeg har bare taget shotgun-skud nu. Okay, gå der folk her. Jeg see. Damn bro, mit fucking crosshair, det fucker. Han ramte 60. Nice. God damn bro, det... God damn! Bro, de sad og bomber mig. Jeg ramte en 106. Nice. Ja, Night Racer nok en af dem. Goddag! Kom med the revolver demon! God damn! En ram for 7, goddag, en ram for 7. Oh my god. En ram 57, en ram 57. Damn, trust. Er de alle døde? Øj, ops! What else? Ja, bag træet. Damn, det her er noget, fra trailer. Jeg er på ham. I'm god, bro. Fuck, jeg lort ikke. Jeg gemmer lidt hacker, bro. Der er en, der kommer, der er en, der pusher. Nej, han stopper der nu. Det er det. Han pusher også. Bro, vores teammate han er dogi. Oh, fuck. Oh my god, bro. I was about to sell right there. Zonen. Fuck. Der er en, der pusher William. Ja, jeg ved ikke godt. Nå, jeg skal lige slå den musik. Oh my god! Nej, har jeg droppet min... Fuck, oh my god, bro. Jeg kom til at droppe min pump. Ja, vi døde. We're dead. William. Jeg kan ikke gøre noget, bro. Men du kan jo fuck. Vi har måske ikke cook chat. Oh my god, så kommer jeg til at male med et uheld. En skinny ass Spider-Man, bro. Ready up, guys. Ready up. Hvor er det gemt det der, William? Kunne det GG, gutter? Kunne det GG, gutter? Hvad er der? Jeg har kæft. 400 penge, gutter. Jeg har 17. Unalive yourself. Det her det er hele page. Okay, goddag. I'm maybe low-key needing to do the return. Yeah, I'm dead, bro. I'm dead, bro. Ja, jeg er død. Jeg hop. Oh my god, Ja, bro. Where we landing? Greasy. No. Okay. Hvor mener du? Spørgsmål. Jeg prøver bare at holde en stemning. Oh my god. Oh my god. Jeg har en pump, oh my god. Jeg er 4 HP, bro. Jeg er 4 HP. Oh my god. Oh my god, bro. Sim, har du en shotgun? Nej. Jeg har. Der er folk inde i huset her. Ja, han er det her. Sådan et hoved. Jeg har et skub der. 135! Men fuck, har han allerede fuld. Han død. Du kan deep. Alone at the edge of a universe humming a tune. Nej, du gør ej! Hvad fuck? Nej! Fuck ja. Det kunne du sgu ikke bare gøre. Jeg synes godt, jeg må. Okay, buddy. Jeg tænkte, det passer ikke. Op! Shit. Jeg er så optaget. Okay, du har ham.
Watch this. Da-na-na-na-na. Du må gerne få min dukkedap. Da-na-na-na-na. Sådan her. Du får min dukkedap, det bliver. Nej, du må godt beholde den. Jeg skal ikke have din crusty musty ass looking ass. Du kunne da ikke lide. Læg mig ned for. Jeg kan ikke kaste dig! Nå, sådan her. Bro, what the fuck, zonen er ikke engang rigtig kommet ind, der er Bruno på den bare rolig. Where is this schooner? Right here. I gotta get this schooner. Lobbyen op. Der er flere. Har du en medkit? Oh my god. Bro, du går ind først, jeg har ikke en skid lige. This is not good. Tim, hvor er han? Hvor er han? Tim, jeg har match, match. Nej! Tim, please, bro. Tim, please, Tim. Tim, skud ham! Skud ham! Kom så, Tim, du har ham! Oh my god, Tim! Oh my god! Oh my god! I see the Christian rain that fall, and the beauty of his song, it when the suns come shining through. To make the rainbow in my mind, when I think of for some time, and I can spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try. Just the two of us. Just the two of us. Oh my god! Oh my god! Oh my god, bro. Jeg har ikke noget liv, bro. Oh my god. Ja, det har du ikke. Okay. Don't give me, man. Nej, bro. Jeg tænker det der. Puta mi gente. Bla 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 bla. Okay, du nu lavet. Bro, hvis det her spil vil blæse mig, så ligger der en big pot heroppe. Der var ikke en skid. For jeg one-shot af en AR. Fuck noget. Oh my god! Nej. Jeg har ikke nogen mats! Oh my god! Musunun kabuchi. Du er dernede. Giv mig loot. Han har loot. Oh my god. Oh my god. Er der ikke noget healing? Jo, det havde han. Han havde heal bandage. Oh my god, giv mig de bandager, bro. Oh my god, Tim. Dank det sømmer. Abandona. Bro. Tak. Nej. Oh my god, headshot. I am the revolver De har ikke guy. set mig, jeg kan håbe, jeg kan snipe dem. Okay. De har ikke set mig. Jeg håber, de kan snipe dem, bro. Han står stille, altså. Det var bot, altså. Jeg havde ikke set ham, så ja. Oh my god. Det er ikke os, vel? Er det os? Det er ikke os. Okay, vi chiller. Jeg kan se dem. Nej, ikke skyd! Vi tager high ground. It's over, Anakin! I have the high ground! Oh my... Tim... You are... Oh my god, Tim. Han er set mig. Ja, no shit, du lige skudt efter ham! Hvorfor gjorde du også det? Jeg kan ikke heale, hvis du dør. I'm over every single bjerg. Kan du ikke holde øje? Han går mod mig. Please. William. Okay. Slap nu af. Jeg ved godt, jeg er god. William. Han ramte i headshot. Jeg var også ramt i headshot. Nå. Oh my god. I got a slur, buddy. Jeg kommer, William. Kommer han? Jeg kommer. Nå. Bare finde ud af, hvorfor kom den ene her. Jeg ved det heller ikke.
Kan du ikke bare rest mig? Oh my god, bro. Jeg død, bro. Bro, I'm dead. Hit the rolling stone with the rodeo. Oh my god. Not bad 10 now. kills. Jeg har 2 kills, bro. Oh my god, Tim, du dør faktisk. Hvorfor tror du, jeg sidder og bør, bro? Nej. There's no time for dilly-dallying. Shut your bitch ass. You don't know who you're playing with? Billy Flowers. Er det gut heroppe? Ja. Det er ikke nogen match, bro. Jeg ved ikke, hvad der sker. Hvor broke er folk? Nå, her. Tim. Oj. Så... Oh my god. Oh my god. Tim, kast nogle fucking bandage, Tim. Hvor er du? The first time was so nice, I had to do it twice. Tim. Jeg har dig. Nej, Bare rolig. Tim, vi døde. Jo. Tim, vi døde. Tim. 127.